Så kommer en kop kaffe, vil du også have? Ja. Mangler du noget? Ja. 2 kopper kaffe. Vil du ikke have det der? Jo, der på, du skal stille her i. Ja. Det står det jo godt. Du skal se. Så vil vi det stå her. Hvis du så hjælper med mig med at huske, så kører det. Så finder du det kaffen. 30 kroner, og så kan du få fyldt op. Der er de gange, du vil. Det er fornemt, hva'? Og vi er også lønner, vi er også sukker. Nej. Så kan du jo så komme og se. Du skal så lige få det. Nogle gange kom der fra i det der tog. Nej, vi snart skal videre. Filmer!